Søren. 0,1 tom. Ja, Allan, han skal ind og klippes nu. Det bliver jo spændende at se, om han kommer til at se menneskelig ud. Næsten. Det er rod, jeg har herinde. Det er næsten ikke til at se, hvad der er her. Det er bare rod. Kortelli. Nej, de fleste er nok helst klippe det, når det er vådt, men der er nogen, der godt vil klippe det, når det er tørt. Ja, det falder anderledes, når det er. Det tror jeg. Nej. Det kunne da være rart nok. Ja, det ville da være rart. Jeg er simpelthen så er det også et godt stykke jord om dagen. Ja, hvor vi så kan ikke klippe det. Det er dig, der er uddannet frisør. Det er ikke noget med at Så var det sådan en gammel traktor. Du skal bare klippe godt af. Jeg ved, jeg ikke har nogen god idé, som det er. Altså, det skal nok ikke være sådan en flat top, eller hvad det hedder. Sådan en der, hvor man er helt skalperet. Det må være rimelig kort. Det må godt være rimelig kort. Også. Ja, det ved jeg ikke. Skal det være fri ørerne, søster? Ja, det synes jeg da. Hun er travlt. Så plejer jeg at få klippet sådan til midt på ørerne. Og så det her, det er bare ikke skilning, men jeg plejer bare at have kørt derovre. Du kan også få ganske almindelig virke. Det er også kopatis, det kan jo også holde styr. Ja, det er dejligt. Der er det sådan lidt fedt. Nej, det har så meget naturfisk. Det er bare det ikke. Nej, nej. Det er vi også bare lige for at holde. Man kan også se turister. Ja. Jeg kan altid gå ind og blive klippet, hvis jeg skal ud og rejse. Så jeg kommer til at ligne mit pasfoto. Skal jeg blive ved med at holde næsen ned af? Nej. Nej. Det kan være selvfølgelig være sådan en fordel. Ja, ja. Ja. Ja, det er noget, ja, ja. Ja, den har jeg heller ikke set før, den der. Det var en ny idé. Det er noget, du lige har lært. Så synes jeg, det er hårdt. Ja. Nej, det er også nok. Det kan man godt forestille sig, det bliver mere jævnt. Det bliver mere straffet, hvad skal man sige, fordi hver gang man klipper lige henover det, så bliver der sådan en streg. Ja, det er sådan, jeg har sådan en skæg til, jeg har haft en skæg, så samtidig så kører jeg lidt af den. Det er ikke dig, der skal betale. Pissur ud. Ja, ja. Du har måske andet. Nej. Ja, det ved jeg ikke. Det er vel også lige meget nu. Det kan man. Det er ikke, jeg selv gør. Jeg skal lige ryste den. Kan se dig. Jeg er allerede færdig. Ja, så kan du godt lige dreje rundt, så vi kan se dig hele vejen rundt. Tak.